Det vi arbejder med kan sådan set sammenfattes under begrebet bæredygtighed, hvor man jo arbejder med 3 typer bæredygtighed. Den ene er miljømæssig bæredygtighed, den anden er social bæredygtighed, og den tredje er økonomisk bæredygtighed. I Danmark der står byggeriet i øjeblikket for 40% af vores CO2-aftryk, og det er selvfølgelig noget, vi arbejder på at se, om vi kan bidrage til at nedbringe. Vi arbejder med at prøve at finde alternative materialer til de traditionelle byggematerialer, og vi arbejder også med andre måder at producere bygninger på. Der kan vi jo for eksempel se, at robotteknologi sikkert kommer til at spille en større rolle i fremtiden, og det eksperimenterer vi selvfølgelig med. I øjeblikket så er vi jo der, hvor vi tegner på computer, men i fremtiden så må man forestille sig, at computeren bliver en langt mere integreret del af selve designprocessen. Ind under social bæredygtighed, der hører for eksempel sådan noget som sundhed, og vi laver så forsøg, hvor vi prøver foreløbig i laboratoriet med at bruge nogle klassiske stresstest omsat til virtual reality, og så prøver vi at gennemføre dem i forskellige rumtyper. Og der kan vi altså se, at afhængig af det rum, vi gennemfører dem i, så får vi en forskellig mængde af det stresshormon, der hedder kortisol, ud i blodet. Det vil sige, at arkitekturen kan påvirke, hvor stresset vi bliver. Noget af den vigtigste impact, vores forskning har i forhold til vores bidrag til samfundet, det er jo vores uddannelse. Det er jo den viden, som vores studerende tager med ud i samfundet bagefter. Efterhånden, som tingene bliver mere og mere komplekse, så bliver der et mere og mere snævert samspil mellem de tekniske discipliner, de ingeniørmæssige discipliner og de arkitektoniske, som har måske mere med menneskerne og formgivningen at gøre. De 2 ting blandes mere og mere. Derfor arbejder vi både i vores forskning og vores undervisning med det, vi kalder integreret design, hvor vi prøver at mixe de 2 ting.